Yes. Nu i dag, der er vi i værkstedet. Ja, velkommen til værkstedet. I dag, der skal vi lave en til skovlampe, altså Counter-Strike Global Offensive lampe med sådan noget LED-lys. Kom med. Vi har sådan en her, og noget LED-lys. Og så kan du trykke on, eller nej, off, så, nej, on, okay, on, ja. Så starter den sådan her, så kan du trykke flash, eller strobe, eller fade. Fade, den fader det sådan. Og så kan du også bare vælge på de her farver, hvad du helst vil. Jeg foretrækker pink. Ej, vi tager blå, fordi det er sejt. Kom, ja, sådan en skal vi bruge. Så slukker vi den på off. Så det her, det kan godt glemme. Så har vi sådan en her, hvor der så ser skubber. Yes, og så skal vi bruge det her træ. Alt det her. Og der er, og det der er 2 på 40 cm. Den her, den skal vi ikke bruge. Så der er 2 på 40 cm. Det er de her 2. Nederen, det er så at rode op, men det skal jo gøres. Bum, så ligger der en bunk. Hvad gør vi med den? Der den ligger. Lige meget.
Men altid husk Faxe Kondi. Kondi. Motor Benny! Damn. Here we go. Invincible.
fordi I gad at se med i den her video. Så her kan I se, hvordan den er blevet sat op på mit værelse. Jeg synes selv, den er lækker nok, og I kan se fjernbetjening, hvor vi kan ændre farver, og jeg kan godt lide den her, den synes jeg, der er sjov. Den hvide. Fordi den bare, så slår man, så kommer den op igen. Jeg kan også godt lide den her, den er også lidt sjov nok. Men mest af alt så bruger jeg den her fade. Det kan jeg godt lide, fordi den sådan skifter meget farve. Og hvis jeg skal bruge bare ren farve, så skal det være pink, eller så skal det være grøn, eller så skal det være blå. Men det var så sådan, den kom til at se ud. Like og subscribe, hvis jeg vil have mere. Jeg laver en woodworking serie, hvis at den her video den får 15 likes eller mere. Og hvis I vil have mere at vide, så kan I tjekke beskrivelsen, altså hvilken musik der er brugt og alt det der. Men tak fordi I gør så med.